Det Kongelige Danske Musikkonservatorium, det er jo en videregående kunstuddannelse på det højeste niveau. Vi måler os, og vi samarbejder med nogle af de bedste konservatorier i verden. Det er simpelthen den målestok, der er den eneste relevante, når man vil tale om kunst på højeste plan. Konservatoriet er en traditionsrig institution. Den går tilbage til 1867. Den er gammel, men den er også sprællevende, og den ligger i, hvad jeg banalt vil sige, et krydspunkt mellem tradition og innovation. 2012年的时候，中央音乐学院有了一个成立世界上第一所音乐孔子学院的计划。 那么当时呢，基于丹麦皇家音乐学院和中央音乐学院已经有多年的这个合作的基础，所以呢，选择了丹麦皇家音乐学院作为国外的这个合作院校。 Det er sådan, at Confucius Institute blev etableret for et par år siden i samarbejde med konservatoriet Beijing, og det var en proces, der gik meget hurtigt. Det var sådan, at vi fik en henvendelse, jeg tror, det var i januar og februar, og allerede i juni, der blev papirerne skrevet under. Det, at det kunne gå så hurtigt, viste, at der var en meget stor gensidig interesse for, at det her skulle kunne lade sig gøre, og det lykkedes. 这一家这个孔子音乐学院呢，是2012年我们前国家主席胡锦涛来了访问以后，双方呢这个签署协定来成立的，这个也是全世界唯一的一家，啊，那么呢就显示出它的重要性，是吧？它的影响力。 Det er en institution, som betyder rigtig meget, ikke kun for DKDM, men også for konservatorier i hele verden, fordi at Beijing Musikkonservatorium har en lang historie og har et rigtig flot renommé. De har rigtig mange flotte resultater, og det er selvfølgelig en institution, som vi er rigtig stolte over at få lov til at samarbejde med. Vi har et meget internationalt studiemiljø her på konservatoriet. Vi har rigtig mange partnerskaber med både europæiske og amerikanske partnere. Og i forhold til Music Confucius Institute, så håber vi, at vi også kan få lov til at udbrede kendskabet til den kinesiske musik, ikke kun her i Danmark, men også til vores partnere. Altså det er jo sådan her i Europa, der kender man selvfølgelig til kinesisk musik mest fra, når man går på en kinesisk restaurant og hører musikken komme ud af højtalerne. Men det er så sandelig meget anderledes det, man kan opleve i Kina. Det har bare aldrig rigtig tidligere fået mulighed for at blive udbredt i Europa. Jeg synes, MCI's arbejde er meget vigtigt i det kulturelle møde mellem to nationer. Og jeg synes, at vi kan få utrolig meget ud af at møde Kina gennem musikken. Fordi vi som musikere kan tale sammen uden egentlig at bruge ord. Og det tror jeg er vigtigt i vores møde med hinanden. Noget, der også er spændende i hele det her institut og de muligheder, der er i det, det er, hvordan man kigger på de to musikkulturer. Dels så opfatter man musik forskelligt i Asien og Europa. Det er en helt anden måde at tænke på i forhold til at inddele musikken. Og opfattelsen af musik i Europa er jo tit noget, hvor man omsætter det for at kunne forstå det. Man skriver det ned på noder, og det har en matematisk formel. Og det er slet ikke den måde, man tænker på i Asien. Vi er så heldige, at vi har et særligt distance learning studio. Det vil sige, at vi er faktisk i stand til at præsentere musikundervisning via videokonferencer.
Vi har allerede haft de første session i forhold til at præsentere kinesisk musik til amerikanske skoler. Og det har været enormt spændende at se, hvordan de præsentationer er blevet modtaget, og der er ingen tvivl om, at det vil være noget, vi arbejder videre med. I bund og grund så handler det jo om, at vi skal udbrede kendskabet til den kinesiske musik, hvor vi først og fremmest skal have præsenteret musikken. Welcome to the opening of the Chinese New Year and the Fashion Week. Vi prøver at finde nogle nye steder, hvor vi kan prøve at tilpasse os det publikum, der er. Vi har lavet nogle arrangementer både på Asia House og Kulturværftet i Helsingør. Og den måde, vi prøver at lave vores koncerter på, det er, at vi gerne vil bruge vores egne studerende på det kommende danske musikkonservatorium og lade dem optræde sammen med vores kinesiske musikere. Det er noget nyt for dem, og det er noget nyt for os, men vi kan mærke, at publikum de faktisk synes, det er et rigtig spændende program. De får både præsenteret en musik, de kender, og så bliver de overrasket og fascineret af en musik, de slet ikke kender. Der kommer højt profilerede musikere fra Kina hertil og spiller, så publikum her virkelig kan se nogle meget dygtige performere. Også det går den anden vej, så vi har mulighed for at sende både komponister og musikere til Kina, som så kan præsentere dansk musik og eventuelt dansk musik, som også har en eller anden form for kinesisk dimension i sig. Udover det, så er der jo hele det officielle plan, hvor et institut som det her jo kan anvendes hver gang vi har nogle større officielle arrangementer mellem Kina og Danmark. Det kunne være for eksempel Udenrigsministeriet, der arrangerer nogle ting, eller Kulturministeriet osv. Music Confucius Institute har i samarbejde med Undervisningsministeriet og gymnasielærer fra Ørestad Gymnasie udviklet noget undervisningsmateriale om traditionel kinesisk musik, som man kan bruge i gymnasierne som en del af eksamenspensum inden for musik og inden for kinesisk sprog. Og her der prøver vi at bringe musikken ind til de unge gymnasiestuderende i forhold til deres læreplaner, det de skal lære. Jeg synes, det materiale, vi nåede frem til omkring den kinesiske musik, er godt, fordi det egner sig til at undervise på forskellige niveauer. Så man kan sådan set nøjes med at tale om musikhistorien og kigge på det ud fra et meget kulturelt perspektiv. Men man kan også gå ind på lidt dybere niveauer og analysere lidt mere i bund. Der er nogle gode eksempler på, hvordan man noterer musikken forskelligt i kinesisk musik og i vestlig tradition, musiktradition. Og der er hele den filosofiske baggrund omkring Confucius og religiøse tanker, der har ligget til baggrund for den kinesiske musik. Vi har haft et rigtig fint samarbejde, synes jeg, med MCI og Musikkonservatoriet her i København, som jo har været lidt et pilotprojekt, hvor vi skulle prøve at finde ud af, hvordan kunne kinesisk musik komme med i musikundervisningen på C-niveau. Så der har vi et rigtig spændende projekt kørende med landets gymnasier, hvor vi tager ud og præsenterer den kinesiske musik, og vi lader gymnasieeleverne få lov til at prøve de kinesiske instrumenter. Jamen, jeg synes, det er dybt fascinerende at lytte til den kinesiske musik. Det er jo en helt anden verden, og jeg er sikker på, at vores elever synes, det er jo spændende, også fordi de var meget mere stille, end de plejer at være. Altså, man kunne se, at de slog virkelig ørerne ud, og jeg tror, de var meget fanget af det. Der er ingen tvivl om, at det bliver noget, der kommer til at fylde rigtig meget i vores daglige drift, fordi der er rigtig stor efterspørgsel på det, og vi synes, det er rigtig spændende. Vi har glæden af at få 7
undervisere fra konservatoriet i Beijing. Yeah. So like. Yeah. And you say yes. Yeah. You say yeah, like me. 去年的11月份呢, 中央音乐学院派来了第一批的老师和志愿者老师。 那么我们现在所开设的这个中国音乐课程呢, 包括, 古琴, 古筝, 琵琶, 二胡, 扬琴, 这几个专业。 Dels deres instrumenter er anderledes, men det er også nogle, der kræver rigtig meget teknisk. Så der er ingen tvivl om, at de musikere, vi har fået fra Beijing, de er udvalgt med omhu. Altså dels har vi nu mange instrumenter fra Kina, og mit arbejde, det er jo i slagtøjsverdenen, som man kan se her omkring mig. Og der har vi fået utrolig mange instrumenter fra Kina, og jeg har mange elever fra Kina, som studerer her. Og derved kan man sige, at jeg lærer jo direkte fra dem, hvordan man håndterer de der instrumenter. Og da vi har en meget international afdeling her, så lærer de studerende også af hinanden og får indtryk fra faktisk al verdens musik. Det, der særligt er for den kinesiske musikkultur, sådan som jeg ser det, det er, at de har en meget høj kunstnerisk faglighed, som på en eller anden måde hænger meget godt sammen med den vestlige musiktradition. Der er en meget dyb forankring i det at tilegne sig instrumentet på et højt teknisk niveau. Og det er noget, der er fælles for de to musikkulturer, og som også på en eller anden måde i den korte tid, vi har arbejdet med det, men meget hurtigt har vist, at der faktisk meget hurtigt opstår en fælles forståelse af, hvor er det, vi vil hen med det her musik. Men selvfølgelig har vi også det her institut for at kunne præsentere kinesisk musik, original kinesisk musik, altså traditionel kinesisk musik, at vi kan præsentere det for et dansk publikum og også for danske studerende, som ønsker at studere kinesisk musik. Kina har udmærket sig ved at investere rigtig meget i kultur. Og det er noget, vi kigger misundelsesværdigt på her i Danmark. Og det er selvfølgelig også noget, der får en rigtig stor indflydelse for musikudviklingen, også på det globale plan. Det er en fantastisk mulighed at have, at kunne variere musik, kunne lade sig inspirere af en helt anden musikkultur, og så få det til at smelte sammen, og så blive til noget helt nyt.